Hej, velkommen til denne dimensioneringsguide for AVTB-ventil til styring af en brugsandsveksler. Vi skal dimensionere en AVTB-ventil til en brugsandsveksler, og vi skal have fundet en ventil med en passende størrelse, sådan at flowet tilpasses vekslerens ydelse ud fra et differenstryk, så vi kan opretholde en god afkøling og stadigvæk holde et XP-bånd på 4-6 grader, og hellere 4 end 6. Der står i DS 469, at en brugsandsveksler kan kunne levere varmt vand til en køkkenvask og en bruser, der samtidig kører. Det vil sige, at en køkkenvask er 14,7 kW og en bruser er 17,6 kW. Det giver tilsammen 32,3 kW. Her skal man er nødt til at kigge ind i, at med tiden så kommer der belægninger på veksleren, tilstening og skidt. Så derfor lægger vi 15-30% oveni og ender på 37-42 kW. Det er til en enfamilieshus. I den her opgave, der har vi ønsker kun en AVTB-ventil til en brugsvandsveksler til et tofamilieshus. Og det er med en varmeydelse på 52 kW. Varmeværket oplyser en delta P på 1,4 bar, det vil sige et differencetryk på 1,4 bar. Vores afkøling fastsættes til 30 grader, og det er ifølge DS 469. Den reelle afkøling er meget bedre, ellers er der i hvert fald noget galt. Så vores opgave det er at bestemme flowet ud fra vekslerens ydelse, beregne KV-værdien og så finde den mindste ventil, som kan bruges. For at bestemme KV-værdien, så bruger vi vores flow-formel. Her der bruger vi den med kilowatt, fordi vi skal beregne KV-værdi med kubikmeter i timen. Så det giver rigtig god mening. Vi tager vores 52 kW, som er vores vekslers ydelse, divideret med 30 gange 1,16. De 30 grader det er vores afkøling, det 1,16 det er en fast faktor vi bruger hver gang. Så får vi 1,49 kubikmeter i timen. Så bruger vi vores KV-formel, der hedder flow i kubikmeter i timen, divideret med en kvadratrod på delta P'en. Vores flow var 1,49 kubikmeter i timen. Vores differencetryk for værket var 1,4. Det giver 1,26 kubikmeter i timen. Det er vores KV-værdi. Man kan finde databladet inde på Danfoss hjemmeside, AVTB-ventil. Husk at vælge en 2060. Og hvis vi lige hopper videre her, så ligger den også her. Her lodret, der har vi vores KV-værdi. Og vi havde en KV-værdi på 1,26, så vidt jeg husker. 1,26, ja. Vi skal bruge en AVTB-ventil, der hedder 2060. 3000 er jo til varmvandsboller. Så vi skal have en af de tre her. Hvis vi har 1,26, det er lige cirka der omkring. Kører jeg lodret ud, vandret ud selvfølgelig. Den første ventil, der vil jeg få et P-bånd, der ligger ret tæt på 6. Jeg vil rigtig gerne have et P-bånd, der ligger tættere på 4. Så jeg vil vælge min AVTB 20. 60. Og det er en DN20 med et P-bånd på 4 grader. Inden jeg forlader kunden, skal jeg selvfølgelig sørge for, at min AVTB-ventil den er sat rigtigt. Efter databladet, der er 50 grader. Det er 3. Men selvfølgelig tjekker man lige med et termometer og en kop. Fordi det er jo kun vejledende. Jeg håber, I kunne bruge det til noget.